Hej Mads Bo. Kig, drenge. Kig. Vi vil gerne udligne nulpunkterne. Ja. Og den generelle formel for nulpunkterne hedder x er lige med minus b plus minus kvadrat d over 2a. Og formlen for diskriminanten hedder b anden minus 4ac. Ja. Og den generelle formel for en andengrads funktion hedder ax i anden plus bx plus c. Og gange 4am, fordi det kommer til at gå op senere hen. Og det gør vi på begge sider af tidstegnen, og alt på gange med 0 giver 0, som vi ser her. Og så plusser vi med b på hver side af tidstegnen. Det kommer også til at gå op senere. Og så herover minus vi med 4ac, og så får vi vores formel for diskriminanten første gang. Og så har vi taget vores kvadratsætning. Ja, det har vi så gjort herovre. Det vil sige, at den her er det samme som det herovre. Og det var så lige med d for diskriminanten. Og så vil vi gerne fjerne ophæve i anden, og det gør vi ved at sætte det i kvadratet med d. Og så kvadratet d er det samme som minus kvadratet d. Og så herover der minuser vi, eller dividerer med 2a, fordi vi vil gerne have isoleret x'et, eller 2a, så x er lige med minus b plus kvadratet d over 2a, eller x er lige med minus b minus kvadratet d over 2a. Done.